Ferien haben, Lukas. Komm nur mehr auf den Prass, der Herr. Komm nur rum. Komm nur mal. Ja. Skyder han. Ja, det var fint. Kan I bare holde den nede, ikke også? Hold den nede. Hey, vær mig lige op. Godt, Frede. Ja, den har vi rolig, Anton. Du er alene. Kom, Kenny. Og modsat side. Bare skift.